Yorko sammen i Central Park Zoo for at sove og tabe af deres elskede studie. Ja. Alle har det samme spørgsmål i tankerne. Hvor er de nu? Og hun vil danse, danse. Og vi vil danse. Uden denne her. Hey, halløjnærker! Hey, det sniger, det sniger! Se, jeg er en dame, kan I se? Jeg er en dame! Jeg laver sjov, det er mig, kong Julien. Hvem er jeg, synes jeg er lækkert dig?